Hjertelig velkommen til Litterære Klimakoncert. I aften afholder vi klimaordene i Favreskov her i Hallum Kirke. Aftens program er et kaleidoskop af klimarelaterede tekster, korsatser, fællessang, alt sammen med fokus på store globale klimaudfordringer, vi står overfor. Den globale opvarmning er i gang, det ved vi, og klimaet forandrer sig overalt på jorden. Vejret bliver mere ekstremt af tørke, ørkendannelse, skovbrande, vandmangel, fejlslagen høst, heftige storme og store oversvømmelser. Isen smelter i bjergene og i nord- og sydpolen. Vandstanden i havene stiger, planter og dyr uddøde, fordi de kan ikke tilpasse sig det nye forhold. Og millioner af mennesker drives på klimaflugt. Kom ikke at se, at vi ikke har udfordringer. Hvis vi skal løse de her udfordringer, før det er for sent, så er det afgørende, at alle verdens lande kommer med i den grønne omstilling mod en mere bæredygtig verden. Klima Favreskov, det er et fællesskab, der inviterer alle i Favreskov til at deltage i klimaindsatsen gennem dialog og aktiviteter, herunder de årlige klimaord. En fælles indsats, hvor privatpersoner, foreninger, organisationer, institutioner, virksomheder og selvfølgelig kommunen sætter fokus på klima og den grønne omstilling. Her i Kreativ Kor håber vi, at denne klimakoncert kan bidrage til at holde fokus på de store udfordringer, klimaet står overfor. Og lad mig derfor slutte, inden vi starter med et lille citat af Barack Obama. Det lyder således. Vi er den første generation, som mærker effekten af klimaforandringer, og vi er den sidste, som kan være noget i problemet. Efter koncerten er kirken vært i Plasvin. Vi vil udbyde med en fællessang, du skal plante et træ, og der skulle være lagt et program sammen med fællessangen på studiet. Rigtig god fornøjelse. The Great Green Wall, den store grønne mur i Afrika.
som har til mål at genoprette 100 millioner hektar jord i Sahelregionen i år 2030. År for år vokser verdens største ørkenområde sig større og større og udtager jorden, og man satte et mål om at plante 4 milliarder træer og skabe omkring 10 millioner jobs og opsamle ikke mindre end 250 millioner tons kulstof. Og The Great Green Wall-projektet var løsningen. Men som årene er gået, står det klart, at projektet desværre ikke er kommet så langt endnu. De seneste opgørelser viser, at man kun har nået mellem 10-15%, og i nogle lande er projekterne helt sat på pause. Thank you.
Josefine Klougart. Forfatteren Josefine Klougart er opvokset i Molsbjerge. Stedet og ikke mindst naturen spiller en meget stor rolle i hendes romaner. Og det gør det også i det essay, som følgende tekst er hentet fra. Sneen kommer med en hård vind fra øst. Lægger sig i lavningerne mellem de frosne jordkammer på marken. I fordybningerne mellem gårdens rustning. Sne på østsiden af de nøgne stammer, der så nådigt løber over de åbne marker. Efter midnat bliver det stille. Store flug, der falder over alt på markvejen, der løber ind i himlen. Dyrene står tæt i et hjørne, med rim i pelsen og sænket hovedet. Mine søstre og jeg, vinteren 1991, vi går i vejsiden og trækker kælkene efter os i nylonsnore bundet om håndleddet. I årene, der kommer, vil vi få mindre sne på hjemme. Den falder allerede mindre nu, end den gjorde tidligere. Og når sneen endelig falder, så ligger den der i kortere tid. Vi er mange, der er midt i 30'erne. Og allerede lyder som voldinge, når vi igen fortæller hinanden og vores små børn om vores barndoms kælketure i julen. Om dagene i januar, hvor vi sad i nattøj i køkkenet om morgenen og hørte lokalradio for at finde ud af, om skolen var snelukket. Den variation i form, som snekrystallerne er udtryk for, er næsten uforståelig. Når man ser snekrystaller gengivet fotografisk, så kommer man til at tænke på religiøs arkitektur og kunst, på arabisk vævede tæpper og katolske glasmosaikker. Hvad så end menneske synes at finde på, så synes naturen at have været der først. Det er en mærkelig tid at være menneske. Forsinket vågner vi i disse år til en erkendelse af, at vi må ændre vores levevis og vores samfund for at undgå det totale sammenbrud. Det er allerede for sent at undgå tragedien. Klimaet ændrer sig, stormene er her, og der er ingen insekter at vaske af bilruderne om sommeren. Vi venter på sneen og føler os sært velsignet, når den endelig kommer. Det er i bogstaveligste forstand intet imod det scenarie, der allerede udspiller sig andre steder på kloden, og som er forårsaget af vores groteske udpiling og forurening af naturen, muliggjort af et afstumpet forhold til jorden, til naturen og til andre mennesker. Thank you.
Naturen betød meget for ham, både som menneske og digter. I mange år boede han i et hus på den nordligste Samsø. I sine senere år var han meget optaget af den begyndende miljødebat. Det fik ham til at skrive en række miljødigte, blandt andet Vores skadede jord, som vi nu skal høre. Kendsgerninger har et sprog, som har intet med ønsker at gøre. Sådan eksakt er det fat. Så langt er det kommet, hvorfra tage håbet. Det kan ikke købes, fanges, tvinges. Det findes i os eller indestilles. Kun hvis vi er samlet i stærk reel opmærksomhed om fjernt og nært liv, som ikke er os, men drager os og er i fare, sås håbet i os, bryder frem som et spirende frø gennem asfalt. Registrerer vi passivt statistik, diagnoser og hvad der står i avisen, hører vi for vores indre øre nedtællingens tikken, nedslidningens strømvirvler, skrabet af sandkorn. Men handler vi, håber vi, hver aktion, hver lovændring tæller. Fra vor art er så meget ulykke kommet. For os kan også modtrække komme. Lægedom, omsorg for vores skadede lever. Thank you.
af vores tids bedste digtere, og for nylig til sidste år, der modtog han den fornemme prins Henriks pris for sine digte. Selv bor han på Nordfyn, livet skov og natur. Og en anmelder, som skrev om Høgs sidste digtsamling, som hedder Password, at Høg er en økopoet, der har vendt teknologi i ryggen, og det har gjort et fortræffeligt digte ud af. Vi skal nu høre to af de små digte fra denne samling, Password. Det første lyder sådan her. Plastik fantastik, hed det ellers. But excuse me, hele øer af plastik. New Plastic Island, svømmende rundt på havet. Hele landet pakket ind i plastik. Undskyld fisk og haver, havet, valer fyldt af. Plastik. Ja, når månen og Antarktis rød af plastik. Undskyld. Og det andet digt lyder sådan. Dette digt er grønt. Det er hverken kræftfremkaldende eller hormonforstyrrende. Det er både e-mærket og hjertesikret. Det er trykt på økologisk papir uden parabener. Du får hverken allergiknopper eller halsbrand. Er læst. Forme mennesket. Det skal ligne os, så det kan tage ansvar for fisk.
fuglene i luften og dyrene på jorden. Og Gud formede mennesket, så det lignede ham. Han skabte mennesket som mand og kvinde og velsignede dem, så de ville få mange børn og et langt liv. Han sagde til dem, få børn og bliv så mange, så I kan fylde hele jorden og tage ansvar for fiskene i havet, fuglene i luften og for alle dyrene på jorden. Alle planter og frugttræer på jorden er jeres. Dem skal I leve af. Og alle levende dyr, fugle og smådyr skal spise af de grønne planter. Sådan blev det, og Gud så på alt det, han havde skabt, og han synes virkelig godt om det. Og det blev aften, og det blev morgen, og det var den 6. dag. Thank you.
Chief Seattle. Chief Seattle hedder en kendt indiansk høvde fra det 19. århundrede. Han var høvding fra det område, som i dag udgør byen Seattle i staten Washington. Chief Seattle er især kendt for sin tale, som ofte er citeret også af amerikanske præsidenter. Der er dog nogen usikkerhed om, hvorvidt talen i selve ordlyden går tilbage til høvdingen. Der er formentlig tale om en rekonstruktion. Vi hører et uddrag af talen. Hvordan kan du købe eller sælge inde på landets varme? Tanken synes sær for os. Hvis vi ikke ejer den friske luft og det boblende vand, hvordan kan man så købe den? En hver del af denne jord er hellig for mit folk. Hver skinnende fyrnål, hver sandet kyst, hver dis i mørke skove, hver lysende og sundende insekt er helligt i mit folks erindring og erfaring. Træernes saft bærer på den røde mands minder. Den hvide mands døde glemmer deres fødeland, når de skal vandre mellem stjernerne. Vores døde glemmer aldrig denne smukke jord, for den er den røde mands mor. Vi er en del af jorden, og den er en del af os. De velduftende blomster af vores søstre, jordene, hesten, den store ørn, de er vores brødre. Bjergenes toppe, de våde inde, kongens kropsvarme og menneske. Alle tilhører samme familie. Så når den store høvding i Washington skriver, at han ønsker at købe vores land, beder han os om for meget. Den store høvding hævder, at han vil reservere os et sted, hvor vi kan leve godt for os selv. Han vil være vores far, og vi skal være hans børn. Vi vil overveje dit tilbud om at købe vores land, men det vil ikke være let, for dette land er helligt for os. Dette skinnende land, som løber i vores åer og floder, er ikke kun vand, men vores forfædres blod. Hvis vi sælger vores land til dig, må du huske, at det er helligt, og du må lære vores børn, at det er helligt, og at enhver åndelig refleksion i søernes klare vand fortæller om hændelser og erindringer i mit folks liv. Vandets moden er min farfars stemme. Jeg er en vild mand og forstår det ikke på nogen anden måde. Men dette ved vi. Jorden tilhører ikke mennesker, men mennesket tilhører jorden. Dette ved vi. Alting er forbundet, ligesom blodet, som forener en familie. Alt er forbundet. Den skæbne er et mysterium for os, for vi forstår det ikke, når alle bøflerne bliver skudt, de vilde heste bliver tamme, og når de hemmelige kroge i skoven af deres duft af mange mænd, og synet af de modne bakker, er blottet af talende tårne. Hvor er krattet? Væk. Hvor er ørnen? Væk. Slut med at leve, og begyndelsen på at overleve. Thank you.
Greta Thunberg. Flest man har hørt om. Den unge skolepige fra Sverige startede skoleelevernes strejke i protest mod en uløst klimakrise. Hun har siden rejst verden rundt og talt klimaets sag i demonstrationer og konferencer. Hendes tale til FN's generalforsamling var et opsigt med hendes stærke ord til verdens ledere, som i hendes øjne har gjort for lidt. How dare you? Hvor over I? For nylig har hun udgivet klimabogen med artikler af førende forskere. Og indmeldet skriver hun selv, og vi skal her høre noget af hendes slutning på bogen. Lige nu har vi desperat behov for håb. Men håb er ikke at lade som om det hele nok skal gå. Håb er ikke at stikke hovedet i busken og tro på eventyr om ikke eksisterende teknologier. Det er smuldrende og uspekuleret bogføring. For mig er håb ikke noget, man får forældet, men noget, man gør sig fortjent til. Skaber. Det kommer ikke af sig selv, eller det passivt at vente på, at andre gør noget. Håb er at handle. At forlade din komfortzone. Og når en flok underlige skoleelever kunne få millioner af mennesker til at forandre deres liv, så forestil dig, hvad vi kunne gøre i fællesskab, hvis vi virkelig forsøgte. Det er muligt, at de forandringer, der skal til for at holde opvarmningen under landet, bare 2 grader Celsius ikke er politisk mulige i dag. Men det er os, der afgør, hvad der vil være politisk muligt i morgen. Vi lever på en planet, hvor teknologien har gjort det muligt for næsten alle at komme i kontakt med hinanden. I nogle af lande tillader det politiske regime ikke at eksistere, men alligevel, når der er indtræffet noget stort et sted i verden, ved næsten alle med det samme. Det åbner op for nogle helt nye muligheder. Ingen ved, hvad vi vil være i stand til at udrette i det øjeblik, vi i fællesskab beslutter at kræve forandring. Ødelæggelsen af vores fælles fremtidige levebetingelser er hverken forudbestemt eller uundgåeligt. Det er menneskets natur heller ikke. Vi er ikke problemet. Det er aldrig for sent at redde så meget, vi kan. Vi har stadig tid til at rette op på vores fremtid. Vi kan stadig træde et skridt tilbage fra afgrunden og vælge en anden vej. En bæredygtig og retfærdig vej. En vej, der kan give alle mennesker en fremtid. Thank you.
93 år, og sidste år udgav han bogen Det Utænkelige, som rummer længere digte med refleksioner over klimakrisen og alle truslerne mod vores vigtige natur og livsgrundlag. Vi skal høre uddrag fra et af bogens digte. Jorden har ikke Guds hellighed, men en mors hellighed. Dens grundstoffer er også vores grundstoffer. De atomer, der kredser i vores celler, kan bytte plads med dem, der kredser i en græsrod. Vores hellige jord føder og klæder os. Selv i et højhus bæres vi af dem. Selv på en flyrejse er vi knyttet til den, som et barn til sin mor. Jorden er ikke guddommelig. Hun vil ikke tilbedes af sine børn, men æres og respekteres. Ikke afkræves noget, men have lov til at overvælde os med sin overflod. To be or not to be. Selv den livskloge Shakespeare kunne ikke vide, at ordene engang skulle få en så konkret betydning. Skulle blive banale og grå, tørre, videnskabelige fakta i en officiel rapport. Eksistensspørgsmål, man kan sætte tal på. Hvad sker der, når poesien bryder sammen? Kunne det tænkes, at mennesker en dag valgte kærlighed frem for magten? Tilgivelsen frem for hævnen, freden frem for erobringerne, taknemmeligheden frem for begæret, skønheden frem for storheden, så det gode liv her på jorden igen kunne vokse og blomstre efter dets iboende mening. Kunne det tænkes? Jeg har lige konfereret med kasseren.
Kasseren, han synes, at der var så god plads i budgettet og i kassen, at vi kan godt lige tage koret med. Og vi er cirka 45, og det vil sige, at vi kommer op på rundt regnet 1000 kroner, og de 1000 kroner vil vi sende til korets folkeskov, som nu tager sig af og får plantet nogle træer. Så tak for det. Jamen, så vil jeg gerne på meningsrådets vegne sige tak allerførst til Vibeke. Vi lever vores liv sammen med Vibeke år efter år, nogle af os i 30 år, og det sagde vi nok for os. Vi er så glade for dig, og det er de her fine mødegrene, det er jo også måske lidt hyldest til foråret, men det er altså også en hyldest til koret her, fordi koret lever og brænder i håbet, fordi de ved, at et eller andet sted, der bor det altså, så findes det der, som vi sagde her. Vi er rigtig glade for, at det er muligt for os her i kirken. Jeg er jo menighedsrådsformand, og en gang imellem, så får man jo det her opgave, du skal lige runde af. Ja tak, det gør jeg så. Så jeg runder af på den måde, at jeg måske også vil tillade mig, om I godt vil give koret, er rigtig klart her.